Mbele yenu ni kikundi kutoka Karagwe, Tanzania. Foran jer her står en gruppe fra Karagwe stift i Tanzania. Tuko hapa mbele yenu kwa niaba ya usharika wa Kasheshe. Vi er på vegne af venskabsmyndigheden Kasheshe. Usharika wa Kasheshe ambao ni marafiki zenu wapendwa mnaowafahamu. Og som er jeres venner eller vores venner, som I kender godt. Ni kundi la watu watano. Vi er 5 i gruppen. Mimi ni mchungaji wa usharika wa Kasheshe. Jeg er sognepræst i Kasheshe. Ninaitwa mchungaji Melkizedeki Iromba. Ninaye mchungaji mwenzangu mwingine kutoka usharika jirani. Jeg har en kollega præst med fra nabosognet. Ninaitwa Remigius. Remigius er mit navn. Tunao vijana viongozi wa vijana kwenye sharika. Jeg har 3 ungdomsledere. Na zote ni sharika jirani na usharika wa Kasheshe. Og det er alle sammen nabosogne til Kasheshe. Naomba nao wajitambulishe kwa wengine. Jeg ved hvad jeg siger om at præsentere sig. Majina naitwa Moses. Jeg hedder Moses. Ninaitwa Desiata, natoka usharika wa Kasheshe. Desiata, og hun kommer fra Kasheshe. Mimi ni Meladu, natoka Kayanga. Meladu, og hun kommer fra Kayanga. Kwa hiyo mimi na Desiata ndio tunatoka kwenye usharika wa Kasheshe, lakini wote tuko kitu kimoja kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu katika kanisa lake. Vi to vi kommer fra Kasheshe, men vi er alle sammen fordi vi er i gudstjeneste alle sammen. Na katika kundi hili tulikuwa na mkutano wa vijana huko Sweden. Så vi har som gruppe været med til et møde eller en konference i Sverige, en ungdomskonference. Na ninyi mkapenda tuwatembelee. Og så var det, vi fik på den gode idé, at de lige kunne kigge på min, og nu var jeg også i det her. Det er jo klart. Mimi ni mchungaji mpya wa usharika wa Kasheshe, kwa hiyo nilikuwa sijapata nafasi ya kuwafahamu. Jeg er ny præst i Kasheshe, så jeg har ikke haft mulighed for at lære at kende dem. Sasa nina bahati nimewafahamu na urafiki wetu utaendelea mbele. Og jeg er glad for at møde jer. Jeg ser frem til, at vores venskab skal fortsætte. Na kitu kikubwa tunachokishukuru hapa kwenye timu yetu, og en ting som vi gerne vil takke mig for, kati ya misaada mnayotoa katika usharika wetu wa Kasheshe, tunapata kuendelea mbele na kanisa la Mungu linakuwa. Den hjælp vi har givet til vores sogn for at fortsætte vores arbejde i kirken og vores bygning af de nye kirker og så videre. Kwa hiyo tunayo salamu nyingi kutoka dayosisi, baba askofu na katibu mkuu wote wanawasalimia. Vi har mange hilsner fra biskoppen, som vi kan huske, han var heroppe og var med til gudstjeneste sidste år i jul i Rødden, og fra generalsekretæren og administration i stiftet. Na washarika wa Kasheshe wote kwa ujumla wao. Og selvfølgelig de kristne fra menighederne i Kasheshe sogn selv. Washarika wa Kasheshe wametuma zawadi ndogo sana. Kasheshe sogn har sendt en lille gave med til os her. Na ni zawadi ya kumbukumbu ya kuipanga hata wakati tunaenda. Det er en gave til som påmindelse eller så for at huske hinanden og til at bygge. Na zawadi hii kwetu kwa matumizi yetu tunaipeleka altare wakati mchungaji anaenda kupiga magoti anaikalia. Det plejer normalt også, der ligger vi sådan en rolle, som vi bygger, der hvor præsten skal knæle. Kwa hiyo ni kama carpet, inaitwa mkeka. Det er sådan en mkeka, det er ligesom en rolle. Skal vi se, hvad der er. Det er sådan flettet derfra. Okay. Love, peace and unity. Rødding og Kasheshe, God bless our partnership. Ningependa mchungaji anaweka kwenye hapo chini. Unaweka chini. Kila siku nakumbuka kwa vitu wetu kwa Kasheshe na asante sana. Sasa
licha ya zawadi hii, kuna kazi za vijana zinazoendelea kwenye sharika zetu za Kasheshe. Der er et arbejde, som foregår med de unge mennesker i Kasheshe, altså en ungdomsgruppe i Kasheshe Sogn. Tuna miradi ya vijana wanaofuga pia hata nyuki. Vi har en gruppe, som har biavl. Sasa ningeomba muonje asali ya kwetu na niombe mama mchungaji Nelse apokee kwa niaba ya washirika wote wa Rodi. Det er Mama Mtugati, der skal modtage den. Det er dig. Det er Mama Mtugati, altså konen til præsten. Skal modtage den. Og det er honning fra den her ungdomsgruppe, som... Fantastisk. Ja, så børn går honning, ja, det gør det. Ja. Kumbu. Asante sana na mbarikiwe na Bwana Yesu. Tak og... Så er det...